det jeg håber, det er, at publikum, ved at de kommer tættere og tættere på vand i den her installation, får en, ikke en rationel forståelse af vand, men en sanselig og symbolsk forbindelse med vand. Breaking the Surface, det er et værk, som består af 7 ret store installationer, der er samlet i et forløb. Så alle installationerne har vand omkring sig, og de er inspireret både af gamle myter og alkemi. En af de ting, der fascinerer mig rigtig meget ved alkemi, var, at man ikke satte en modsætning mellem naturvidenskab og mystik og kunst. Så alkemi, det rummede ligesom alting på en gang. Den dramaturgiske rejse gennem de her installationer er meget inspireret af alkemisternes arbejdsproces, der hedder magnum opus. Og det sidste trin i magnum opus, det var jo forladet de vise sten, som var dem, der kunne lave uædle metaller om til guld, eller lave den her elixir, som kan skabe evigt liv. Alkemi er ikke bare den her søgen efter guld, det var i lige så høj grad også en filosofisk rejse. Og for at man kan komme til de vise sten, så er forudsætning, at man får forenet modsætninger. Og det synes jeg er meget smukt, især fordi vi ofte har meget mere fokus på forskelligheder frem for ligheder. Og vi sætter modsætninger op imellem nationer, imellem mennesker og natur, eller imellem mand og kvinde. Hvis der er en ting, der ligesom har været min røde tråd i alt det, jeg har lavet, så er det at undersøge det, der er fælles imellem modsætninger. Og så er jeg interesseret i der, hvor forskellighederne de så opstår, at de ikke splitter af, men at de faktisk mødes og får lov til at påvirke hinanden og balancere hinanden.